skrevet, hvornår tør vi straffe pædagogen? I et stort debatindlæg i Politikken skrevet, hvornår tør vi straffe pædagogen, læreren eller socialrådgiveren for børnesvigt? Altså de her personer, som er i kontakt med børnene, og som enten indberetter eller ikke indberetter. Hvad mener du med det? Jeg mener, at når der kommer indberetninger ind til vores myndighedsfunktioner i kommunen, så er det jo beskæmmende, at der nu den seneste sag, som du lige skitserede, den strækker sig jo også over flere kommuner, men at der så ikke bliver handlet på den, det er jo noget, jeg tror, alle i landet synes er noget af det mest forfærdelige. Og det, der selvfølgelig står tilbage, det er, hvor er den underretning, som er kommet fra en eller flere pædagoger eller lærere, hvor den stoppet hen? Hos hvem er den stoppet? Og hvorfor sker der ikke mere? Ja, Bettina Post, i flere sagerne hører vi, at der har været en lærer eller en socialrådgiver, der har rettet henvendelse til kommunen eller politiet, uden at der er sket noget. Hvis er ansvaret, når der ikke sker mere? Jeg tror, at man godt kan regne med, at der sker noget. Der sker tit rigtig meget bag ved kulissen, eller hvad man skal sige, diskussioner, overvejelser, undersøgelser, som ikke kommer underretteren til kendskab. Altså, og så er det vigtigt at holde fast i, at de her sager er ekstremt vanskelige. Det er nogle af de allersværeste sager, vi overhovedet kan have med at gøre, fordi det er familier, som har en meget stor hemmelighed. De gør alt, hvad de kan for at skjule den for omverdenen. De skjuler den for politiet, de skjuler den for pædagoger, de skjuler den for socialrådgiverne. Voksne mennesker fortæller med stor patos, modsatrettet historier om, hvad der foregår. Børnene siger ingenting. Det er rigtig, rigtig svært det her. Og der er jo, som du jo også er inde på, kan man sige, en bred kreds af fagligheder involveret her, som nogle gange ulykkeligvis kommer til kort i forhold til at få hold om, er der noget om det her, eller er der ikke? Og altså, det er ulykkeligt, at det kan vare så lang tid. Jeg tror, det er der jo ingen. Der er jo ikke nogen, der bevidst ikke vil gøre noget, hvis man ved, at der er et barn, der bliver udsat for seksuelle overgreb. Og det tror jeg altså, vi er nødt til at holde fast i, at der ikke er nogen, som ved deres fulde 5 siger, pjat med det, vi lader det være og se, om ikke det går ved. Altså, det er der jo ikke. Det kan jo simpelthen ikke passe. Altså, jeg ved godt, nu skal vi passe på, at vi taler rent ud af posten. Der er 99,99% af vores socialrådgiver i Danmark, der løser en kæmpe stor opgave. Ingen tvivl om det, og enormt stor ros, for det er ufattelig svære sager at have med at gøre. Det er jeg helt enig i. Men når vi har sager, hvor der kommer helt konkret flere henvendelser fra pædagoger og lærere, om at her er noget kritisk galt, og man så ikke handler på det. De medarbejdere, som henvender sig, de har jo altså krav på at få en oplysning tilbage fra myndigheden om, hvad der sker der. Ja, nu har de, ja. Ja, det står i den vejledning fra, og det har gældt i flere år. Nej, det har gældt i 2000, siden 1. januar 11. Og det var med barnets reform. Det er jo det, Stig Døssing, det du er utilfreds med af personen, altså læreren eller socialrådgiveren eller pædagogen, der er kommet med en henvendelse, så ikke ønsker en tilbagevælling, og du skriver i dit indlæg, at nogle gange så læner man sig bare tilbage og siger, nu har jeg gjort mit. Ja, det er jo måske lidt knoldet formuleret, kan man sige, men de medarbejdere, som netop ikke læner sig tilbage, men bliver ved med at forfølge sagen, også selvom de støder på modstand hos deres ledelse, hvem det måtte være. Altså vejledningen fra ministeriet er jo fuldstændig funklende klar. Møder man problemer af den art med sin ledelse, så skal man gå til Ankestyrelsen. Der er ovenkøbet et akutnummer, man kan ringe til som medarbejder hos Ankestyrelsen, som så kan gribe ind, hvis ikke politikeren i den pågældende kommune kan finde ud af det. Ja. Det er jo vigtigt at holde fast i, så derfor er der ingen undskyldning for ikke at have gået videre. Nej, Bettina Post, der er ingen undskyldning. Hvorfor har vi så de sager, hvor det ikke er kommet videre, hvor der er gået så mange år? Altså jeg vil jo sige, det er helt rigtigt, at man skal gå til Ankestyrelsen. Jeg ved også, at der er socialrådgivere, som ikke tør det af skræk for at blive fyret, fordi og vi har eksempler på socialrådgivere, som faktisk har gjort det, og det er modigt at gøre, fordi man jo går op imod sin arbejdsgiver, fordi man etisk og moralsk og fagligt tænker, jeg kan ikke stå inden for det her. Men der er faktisk nogen, der så bliver hævet ind til alvorlige samtaler, og medarbejdergrupper, der bliver udspurgt, hvem er det, og sådan noget. Så det er voldsomt at gøre det. Bettina Post, hvorfor bliver man fyret, hvis man siger sandhed?
Ja, det må du så spørge om derude. Men det er, altså, risikoen er jo, at vi har jo et beredskab i foreningen i forhold til både at støtte vores medlemmer i at råbe højt, når de oplever det, vi kalder ulovlig praksis, altså hvor man går på kompromis med barnets tarv på grund af noget, som er usagligt. Og vi har selvfølgelig også en støtte til de socialrådgivere, som måtte gøre det. Men det er en meget stor beslutning, og vi råder dem selvfølgelig først og fremmest til at gå i dialog med de personer, som forhindrer, at man kan gribe ind i en sag, hvor de rent fagligt siger, her er det nødvendigt at gribe ind. Og det er jo fuldstændig korrekt, at der er den slags sager. Jeg kender også personligt nogen, som har simpelthen måttet sige sit job op, fordi de er blevet beskyldt for selv at være lidt uligevægtige eller et eller andet i den stil. Det er jo dem, vi skal have fat i, Bettina. Det er præcis der, vi skal have fat. Der er en chef et eller andet sted der har stoppet sådan en sag. Ham skal vi have sat for en... Altså i virkeligheden, så er det jo ikke os, der skal afgøre, om de har begået noget ulovligt. Okay. Vi har tredelt vores magt i Danmark. Vi har den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt. Nu er den udøvende magt træde i karakter, ikke bare over for den familiefar, som har seksuelt misbrugt sine børn, men også over for de mange mennesker, som i det her handlingsforløb, hvor Ankestyrelsen jo klart udtaler, der har begået konkret lovbrud. Men Stig Døssing, vil du simpelthen have, at hvad skal vi sige, chefen for en socialforvaltning eller den ledende socialrådgiver skal straffes? Hvis det er dem, der har sagt, at den sag skal stoppes der. Det er jo en forfærdelig situation at bringe den enkelte medarbejder i, som sidder med sagens kendsgerninger, og som i virkeligheden gerne ville have haft handlet, og ville have haft handlet, mens det var frem for alt billigt, både menneskeligt og økonomisk. Bettina Post, I skal straffes, hvis I ikke sørger for, at sagerne bliver fuldt til dørs? Ja, altså, man kan sige, der er allerede mulighed for at straffe for pligtforsømmelse. Der er også allerede nogle ansættelsesretlige regler, som betyder, at hvis der er en medarbejder, som svigter sit ansvar, så kan det få konsekvenser. Og det sker også. Det sker bare ikke i offentlighedens klare lys, og det skal det heller ikke. Det er noget, der foregår om bag de lukkede døre. Det er de konsekvenser, man nogle gange tager, hvis det handler om, at det er den enkelte medarbejder, der forsømmer, eller tiger, eller bare ikke får lavet sit arbejde. Og det er sådan, det skal være. Hvornår har du sidst hørt en af cheferne blive straffet for det? Altså, jeg kan ikke nævne navne, og det vil jeg heller ikke. Og det er også fordi, jeg tænker, det er et element af det, du har fat i her. Men det er en meget lille del af forklaringen, fordi der er så mange andre forhold, der gør sig gældende. Og jeg er faktisk ret sikker på, at der, hvor det er en enkelt medarbejder eller en enkelt chef, der får det også konsekvenser. Nogle gange tager det længere tid med cheferne med medarbejderne, men sådan er det jo nogle gange. Men det er at personificere årsagen til, at de her sager går galt, og det mener jeg er en forskydning af debatten. Det er det, du mener. Det er det, jeg mener er en forskydning. At problemet med, hvad skal vi sige, med forvaltningen og med kommunen, det er, at folk er anonyme. Du vil gerne have navne på, simpelthen. Nej, jeg vil ikke have navne på. Det tjener ikke noget som helst formål. Nej, det gør det. Det, der tjener noget formål, det er, at anklagemyndigheden får vurderet på, når Ankestyrelsen nu klart udtaler, der er begået lovbrud, så må man jo vurdere, altså i dansk lov, vi er altså så afhængige af i Danmark, at når der er folk, der begår ulovligheder, så bliver det også straffet for det. Så hvis der er begået konkret lovbrud, så må anklagemyndigheden efterforske sagen. Længere er den ikke. Og er der nogle medarbejdere, som er blevet bundet af sin ledelse til at ikke kunne handle på en sag i tide, jamen så må det være chefen, der bliver straffet. Og det er klart, at overfor den medarbejder, som det er jo en formildende omstændighed, at chefen har sagt, det skal du ikke gå videre, for det har vi ikke. Af en eller anden årsag, der skal du ikke arbejde videre af den vej. Men det må tilsvarende være en skærpende omstændighed for den leder, som har stoppet en sag og begået nogle derved skabt en situation, hvor man begår lovbrud. Bettina Post? Det er jo sådan set enig i. Det vidste jeg godt. Det, jeg prøver at sige, er, at det er bare ikke lige der, hunden ligger begravet. Altså, det er det muligvis nogle gange, og det bliver jo undersøgt, når de her sager ruller. Brønderslev-sagen blev jo undersøgt fra ende til anden, og det kan godt være, at der var lovbrud, men ikke af et omfang, som man skulle retsforfølge nogen for pligtforsømmelse. Og det bliver vi jo også nødt til at tage alvorligt, når nu det er undersøgt, at det er sådan, det er. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi har en debat, der i højere grad handler om, hvad er det så for nogle vilkår, som gør, at nogen ikke handler. Altså få den løftet op, sådan så det ikke bliver et spørgsmål om, at der er nogen derude, som enkeltpersoner ikke gør det, de skal. Men Bettina Post, hvad mener du, det er, der gør, at en socialrådgiver for eksempel ikke handler tilstrækkeligt? Jamen, jeg ved jo, fordi vi har spurgt socialrådgiverne
3 gange har vi undersøgt, hvad er sammenhængen mellem økonomi og faglighed på det her område. Lige siden debatten, lige siden krisen slog igennem, og alle talte om, at kommunerne overforbrugte på det specialiserede socialområde, så har vi hørt fra socialrådgiverne sådan lidt her og der, at nu kan vi pludselig, skal vi hjemtage børn for at måtte anbringe nogen. Og der var sådan, så tænkte vi, det bliver vi nødt til at have hånd om det her. Hvad er det, der foregår derude? Og der fortæller de både i 8, i 10 og i 11, at økonomi fylder mere end faglighed på det her område, at de på grund af økonomiske betragtninger har svært ved at varetage barnets tarv. Og det er jeg enig med dig i. Det er jeg faktisk enig med dig i. Og det, der så er det mest bekymrende ved det, det er, at hvis man nu handlede i tide, så var det endnu billigere. Det var både billigere økonomisk og menneskeligt. Ja. Og det er jo den vej, jeg i hvert fald synes, at man skal arbejde med de her sager. Ja, det er også det, man gør jo. Naturligvis handler det ikke om at vi bare skal rette rundt og sætte folk i fængsel. Det er slet ikke det, der er målet. Målet, det er bare et middel at straffe folk, som ikke udfører deres opgave. Målet er selvfølgelig at undgå de her sager, og helst få grebet fat i tide, mens det både er menneskeligt og økonomisk billigt. Men Stig Døssing, ifølge serviceloven er der jo skærpet indberetningspligt og handlepligt for de her fagpersoner. Er loven så ikke god nok, som den er? Skal vi ikke bare sige, at loven er god nok, den skal bare overholdes? Jo, det er jeg fuldstændig enig i. Og hvis man ovenkøbet læser vejledningen fra ministeriet, så er der slet ikke nogen diskussion om, at hvis man møder en prop i systemet, hvis man har en reel bekymring om et barn, som lider nød af en eller anden art, så har man en forpligtelse til at gå videre, uanset om man møder en chef, som siger nej. Og det er en kæmpe skridt at tage for den enkelte medarbejder, fordi man klart har den her loyalitetskonflikt i forhold til sin arbejdsplads og sin leder. Men hvem er det, du vil have, der skal agere på baggrund af loven mere præcist? Jamen, jeg vil have, at den enkelte medarbejder bliver nødt til at agere. Man bliver nødt til at sige, at jeg ved godt, det er svært, og så heldigvis så har vi Bettina Post, som kan hjælpe hendes medlemmer, når de bringer sig i den situation og bringer sig på kant med deres ledelse. Men de bliver nødt til at gå til Ankestyrelsen, når de har den her type sager. Der er ikke noget at rafle om. Ifølge Danmarks Statistik, så får politiet i snit 3 anmeldelser om seksuelle overgreb om dagen. Og ifølge Rigshospitalets Center for Seksuelle Overgreb er det virkelige tal langt højere. Men altså ikke alle sager kommer videre, enten fordi der ikke er noget belæg for sagen, eller fordi det ikke kan bevises. Bettina Post, når det tal er så højt, så er der vel for få indberetningssager? Altså, det er et gyselig højt tal. Det er jo ikke til at holde ud at tænke på, kan man sige. Og om der er for få underretninger, det ved jeg ikke. Altså, der sker jo en stigning i hvert fald i underretninger. Der var godt nok et Ritzau-telegram forleden om, at politiet får færre, men vi ser et boom i kommunale underretninger, som blandt andet jo følger af, at Ankestyrelsen har kørt kampagne om at tage signalerne alvorligt, og der bliver talt så meget om de her sager, at vi alle sammen føler et større ansvar for i hvert fald at fortælle til nogen, der kan gøre noget, at vi er bekymrede. Og så er der jo nogle af underretningerne, hvor der ikke var noget at komme efter, og det skal man jo også huske. Og der er rigtig mange af sagerne, hvor det lykkes os at få godt fat i familierne, få rettet op på de problemer, der er, og komme videre. Og der er også nogle af de her seksuelle overgrebssager, som vi er rigtig dygtige til, og som lykkes rigtig godt. Og det forsvinder jo fuldstændig i debatten om dem, der går galt. Og jeg kunne så godt tænke mig, jeg ved godt, vi skal tale om Karen Hækkerups 8 forslag her, men der, hvor hun vil kulegrave alle dem, der går galt, der kunne jeg rigtig godt tænke mig, at hun bad kommunerne om at levere 10, der er gået rigtig godt. Fordi jeg tror også, man kan se, at der er noget, der går igen der, hvor det lykkes, at der er høj faglighed, at sagstallet er på et ordentligt niveau, at økonomien rummer plads til at handle, og at der er en vifte af tilbud, man kan bruge. For mig her handler det ikke om, at økonomien skal være på plads, og der skal være alle de her regler. Det er et parameter. Det er altid en parameter, naturligvis er det. Men det, der i virkeligheden er langt vigtigere, det er, at vi som politikere ude i kommunalbestyrelserne og i socialudvalget sætter et klart signal til vores medarbejdere om, at det er vigtigt, at de handler, og de handler der, hvor det er både menneskeligt og økonomisk en fordel for alle parter. Ja. Så skal de handle, også selvom reglerne siger noget andet lige nu, så må de gå til deres chef og så gå til udvalget og få tilgivelse. Men det er jo også kommunalbestyrelsen, der lægger serviceniveauerne på det her område, og retningslinjer helt vildt ned i detaljen i forhold til, hvornår siger vi, det der må de selv klare, hvornår griber vi en lille smule ind, hvornår gør vi. Ja, nogle steder beslutter kommunalbestyrelsen, vi anbringer principielt ikke børn over 12. Men Bettina Post, 3 om dagen, har kommunerne råd til det? Ja, det er jo da lige spørgsmålet. Altså, det skal vi jo som samfund have råd til. Og der sker et crash imellem det, vi som samfund mener og har lovet os selv og hinanden og resten af verden. Vi passer på alle børn i det her samfund på verdensklasseniveau. Altså, det er jo forventningen, når de her sager kører, at det er på det niveau. Og så samtidig, så kører
kommunerne i øjeblikket med budgetter, der svarer til 2009-udgifterne. Og det skal de gøre frem til 2013, fordi vi har nulvækst og en genopretningspakke, som siger, at nu er det niveau, de må arbejde indenfor, og hvis det overskrides, så falder der brand ned. Ja. Altså det er jo den virkelighed, vi arbejder. Det mener du ikke er problemet med økonomien? Jeg er nødt til at skære igennem her. Det kan og må ikke være undskyldningen for, at man ikke handler i akutte bekymringssager. Det kan vi godt blive enige om, men det er det jo. Jamen, så må man ringe til Ankestyrelsen. Ja. Og der er ikke nogen vej udenom. Det ansvar, som påhviler den enkelte medarbejder i den situation, det er jo fuldstændig funklende klart, både i loven og i vejledningen. Det kan ikke afvises. Det er klart, at der er en familieomstændighed, hvis chefen har sagt noget andet. Det medgiver jeg. Men det, der er det vigtigste i den her sag, det er jo, at jeg tror ikke på, at det her system fattes penge. I Hedensted Kommune, der blev vi på et tidspunkt meget peget fingre af, fordi vi havde for få tvangsanbringelser. Indtil det gik op for daværende socialminister, at vi rent faktisk havde mere end dobbelt så mange frivillige anbringelser. Det er jo fordi, at hvis du kommer i dialog med familien i tide, så kan du agere på ting, før det bliver til tvangsanbringelse. Og det er jo det er også derfor, som jeg sagde til studieværten, inden vi gik i gang, jeg tror ikke, vi er så uenige, når det kommer til stykket. Nej. For det handler primært om at gøre tingene der, hvor det er bedst og billigst for alle parter, også mennesket. Du lytter til P1 Debat. Hvornår tør vi straffe pædagogen, læreren eller socialrådgiveren for børnesvigt? Og hvem har ansvaret, når det går så galt, før myndighederne griber ind? I studiet har vi socialrådgivernes formand Bettina Post og Stig Døssing fra Liberal Alliance i Hedensted. Socialminister Karen Hækkerup har netop fremlagt en 8-punktsplan, blandt andet at sagsbehandlerne skal have adgang til lukkede hjem, der skal oprettes børnehuse, og der skal oprettes et rejsehold. Og Bettina Post, lad os lige tage det sidste først, altså et rejsehold. Det skal koste omkring 2,5 millioner kroner om året, og de skal jo hentes fra satspuljen. Sådan et rejsehold med ekspertise, der tager ud til kommunerne, vil det hjælpe på at forhindre de her børnesager? Altså, jeg tvivler på det. Jeg forstår godt intentionen, men at der skulle komme sådan et hold supermænd der, farne, og ligesom ordne det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg synes, det er så vigtigt, at ekspertisen findes derude, hvor menneskerne bor, og hvor medarbejderne arbejder, og hvor der skal handles. Jeg kan se for mig, hvordan der kan blive ventetid på, at rejseholdet kommer forbi, og så skal de have skriftlige beskrivelser af, hvad der foregår. Hvad ved jeg? Jeg ved jo ikke, hvordan det skal arbejde, det der rejse. Men jeg tror simpelthen ikke på, at det løser noget. Det er vigtigt, at vi har ekspertisen lokalt, fordi det er der, vi hele tiden skal kunne handle. Så kan vi ikke ringe efter Superman. Og så men de kommuner, som har både ringe erfaring med sådan nogle sager, og i øvrigt har en svær økonomi, hvis sådan et rejsehold ikke kunne hjælpe? Hvad er det for nogle kommuner, der har ringe erfaring med sådan nogle sager? Jamen, det må der jo være. Hvis du går ind i en lille kommune, som Hedensted Kommune den er, så er det jo beskæmmende at se, når vi engang i kvartalet fik forelagt en, jeg ved ikke hvor mange, af 4-siders rapport over alle de bekymringssager, som aktuelt er sager i vores socialforvaltning. Det er jo skræmmende tal, og hvis man skal lære det op til landsplan, så er det jo uhyrligt, hvoraf 10% af de 20% måske endda, har rod i et eller andet form for seksuelt misbrug, eller mistanke om seksuelt misbrug. Det er så store og så skræmmende tal, at alle har masser af de her sager i forvejen, og alle har simpelthen en nødvendig forpligtelse til at vide, hvad der er nødvendigt i de her sager. Det skal ligge ude. Det andet vil kun være en forsinkelse af processen, hvis man skal sætte en taskforce. Jeg tror også, det er vigtigt lige at skelne her, fordi nu har vi snakket meget bredt om hele det her område. Når jeg taler så bombastisk, så taler jeg om de sager, hvor der er akut brug for hjælp, fordi et barn akut bliver udsat for seksuelle overgreb eller andre overgreb, vold eller andet af den slags. Jeg taler jo ikke om lille Peter, der kommer beskidt i skole og i virkeligheden har brug for en intensiv hjælp i familien. Det er ikke dem, jeg taler om, som bliver til de her akutsager, hvor det er så kritisk, man ikke griber ind. Vi skal også lige tale om en tvangsfjernelse. Det koster gennemsnitligt 900.000 kroner for et barn, og det kan jo betyde store millionudgifter for en lille kommune, hvis der er mange børn, der skal tvangsfjernes. Så nu kommer socialminister Karen Hækkerup også med et forslag om en ændret refusionsordning, sådan en slags børnerabat. Altså hvis en kommune opdager en børnerig familie med sexmisbrug, så bliver det ikke dyrere, fordi der er mange børn, eller det vil sige, at det er de 3 første børn, som kommunen selv skal betale, og så fra barn 4, 5, 6 og 7, så går staten ind og betaler. Hvad siger du til det, Bettina Post? Jamen altså igen, jeg synes jo, at det er ikke nok. Altså den refusionsordning, der er, den levner, sådan som den ser ud lige nu,
en mistanke om, at nogle steder handler man ikke, fordi det er for dyrt. Og hvis vi skal den tvivl til livs, og det synes jeg, vi skal, det må ikke handle om penge, det her. Det skal handle om barnets tarv. Så skal der gås mere hårdhændet til værks i forhold til den refusionsmodel, som jo netop siger, at kommunen selv skal betale de første 900.000 per barn per år, før der er lidt hjælp at hente fra fælleskassen. Jeg synes, det her er et samfundsanliggende. Vi er som samfund enige om, at børn skal beskyttes mod den slags. Så skal det også være en fælles kasse, kommunerne kan trække fra til at finansiere de indsatser, der er nødvendige. Så jeg synes, det er et skridt, men det er ikke et langt nok skridt at gå. Nej, jeg tror desværre ikke, det har den ønskede effekt. Altså, fordi netop hvis der er den mistanke om, at det skulle være økonomisk funderet, at man ikke handler i de her sager, så nytter det jo ikke noget, at det netop er ved 3 børn, så er det jo først ved, der er 4 børn, man handler. Nej, det duer ikke. Hvis der skal gøre op med, at der er et økonomisk incitament til, at man ikke handler, så var det bedre, at man lavede en mildere refusion, kan man sige. Ja. Og vi er også nogle kommuner, Hedensted blandt andet, som er skævt fordelt i den seneste tildelingsreform i forbindelse med kommunalreformen. Det er en helt anden diskussion. Der er nogen, der er mere presset end andre, men det ændrer ikke på det faktum, at det må ikke blive til økonomi. Fordi jo længere man trækker de her sager, jo dyrere bliver de både økonomisk og menneskeligt frem for alt. Men Bettina Post, det er jo et faktum, at det er et økonomisk problem for nogle kommuner, og vi har da også hørt i nogle af de her sager om de her vandrefamilier, der flytter fra en kommune til en anden, at der er folk i kommunen, som ånder lettet op, fordi nu er den der besværlige familie så flyttet videre, og det koster os mange penge, hvis vi skal tvangsfjerne 3, 4, 5 børn. Så skal der ikke en ændring til af det her system? Jo, det er lige præcis det, jeg siger. Hele refusionsordningen skal ændres. Vi skal sørge for, at der ikke er en finansiering af det her, som stadigvæk levner en mistanke om, at der kan være økonomiske betragtninger indover. Og som jeg sagde før, vi har spurgt socialrådgiverne hen over 4-5 år, hvordan forholdet er her, og de siger, at økonomi fylder stadig mere i forhold til at varetage barnets tarv. Og det må ikke være sådan. Og det kan sagtens være, at vi skal gøre tingene billigere, og vi skal være mere økonomisk bevidste. Det er ikke det, jeg siger. Men det må ikke være sådan, at man tænker, pyha. Altså, jeg var jo en af dem, som var rigtig glad over, at det endte med, at regningen for Brønderslev-familien havnede i Lolland. Fordi man kunne sige, at Lolland skulle have gjort noget. Og de var nok nogle af dem, der åndede lettet op, da de flyttede videre. Men det kan ikke nytte noget. Der skal handles. Men Bettina Post, er man ikke en god socialrådgiver, hvis man ikke påfører sin kommune alt for store tvangsfjernelser, alt for store udgifter? Jo, det er jo det bud, der er blandt andet fra Kommunernes Landsforening. Jeg har været i heftig diskussion med nogle af dem, der bestemmer på det her område, om vores faglighed også kan handle om økonomi. Og selvfølgelig kan den det, men vi skal først og fremmest bruge vores socialfaglighed til at undersøge og vurdere, skal der sættes ind her, kan servicelovens bestemmelser afhjælpe de her problemer. Og så skal vi diskutere, hvad kan vi så købe det for, det der skal til. Det må være den rækkefølge, det skal ske. Jeg er helt enig, og jo før man kan gribe ind, jo bedre. Altså det må være det, der er hele essensen i det. Ja. Nu kommer vi lige ind på den her sag omkring igen en familie, som flytter fra en kommune til en anden kommune. Altså, og det er også noget om her, der i ministerens nye 8 punkter, hvor hun vil gøre, at sagsakterne skal følge med. Det skal de allerede i dag. Ja. Der er ikke noget nyt i det. Men jeg savner, at man går ind i en sag, som den vi nu har oppe i Rebild, og siger, hvor var det, den familie kom fra? Hvad var der egentlig af indikationer allerede i de tidligere kommuner, de boede i? Hvorfor er det ikke blevet grebet ind på det tidspunkt? Og jeg savner simpelthen en opbakning fra Bettina Post, også til at sige, vi bliver nødt til at have kuglegrave sådan nogle sager for nu af, hvem har stoppet den undervejs. Og Bettina Post, helt kort, du har 5 sekunder. Vil du gerne have kuglegravet de her sager? Jamen, jeg synes, det er fint. Altså, det har Karen Hækkerup også meldt ud, hun vil. De skal alle sammen kuglegraves. Jeg siger bare, kuglegrav nu de dygtige sager. Og så siger jeg tak til Bettina Post, formand for Socialrådgiverne, og Stig Døssing fra Liberal Alliance i Hedensted. Jeg hedder Eva Marie Møller.